Nå, hej her fra Madrid. Jeg kan se, at jeg har fået noget sol. Det er jo også meget godt. Det her, det er mit nabo. mit hud, hvor jeg bor. Det er sådan ret centralt i Madrid. Cour de Angel, eller hvad det hedder. Nå, men jeg har jo lavet nogle nogle undringer, hvad jeg undrer mig over. Altså, de går meget op i hygiejne her, der hvor jeg er i praktik. Og medicinhåndtering, den er de også rigtig gode til, synes jeg. Og de spritter hænderne af, og og der er store sikkerhed og sådan noget, og de passer egentlig godt på de ældre, og de behandler dem ordentligt, og der er ikke noget at sige til det. Og de bruger handsker flittigt, når de tager de ældre på toilettet. Men så undrer jeg mig over, hvorfor de ikke tager handsker på, når de håndterer medicinen. De giver jo de der borgere, eller brugerne, medicin, når de kommer om morgenen, og så får de også til middag og om eftermiddagen, efter hvad de nu skal have. Og nogle af dem får både har diabetes, og nogle har brug for inhalator og sådan nogle ting. Men når de håndterer pillerne og dråber og hvad det nu er, så har de ikke handsker på. Det undrer mig jo lidt. Fordi man kan jo optage medicinen igennem huden. I starten der var jeg også lidt i tvivl om, hvordan om de to havde det samme par handsker på. Når flere gange om dagen, så går de en runde, og så tager de alle på toilettet. Dem, der skal på toilettet. Og så var jeg lidt tvivlende på, om de bruger det samme par handsker til flere mennesker. Men det tror jeg nu ikke, de gør. Jeg har også undret mig over, at de skjuler medicin i maden. Og alle beboerne får varm mad. De får 3 retter om eftermiddagen. Mellem 1 og 3. Det tager sådan 2-3 eller et par timer at give dem mad, for de spiser i forskellige rum, og de er delt op i nogle forskellige grupper. Og så gruppe 1 starter med at spise ved 1-tiden, og så er de måske færdige sådan hen ad 2:30, og så måske ved 1:30, så starter gruppe 2 med at spise, og så gruppe 3 til sidst, og det tager sådan et par timer i alt. Men jeg har lagt mærke til, at de knuser piller ved nogen, og så putter de ned i sådan en stor skål fuld mad. Og det er jo ikke altid, at de kan spise op, så jeg er bare undrende over, om de så får alt det medicin, de skal have. Og hvis ikke de får den mængde medicin, som lægen har ordineret, så kan man måske blive syg, eller få det dårligere, eller så virker det i hvert fald ikke efter hensigten. Det var sådan lige, hvad jeg har undret mig over i den her uge her. Der kommer flere opdateringer. Og jeg vil lige vise den her. Det er faktisk ret dejligt vejr. 30-32 grader. Man kan jo næsten ikke klage over det i hvert fald. Og så er det jo lige floden hernede. Det ser faktisk rent ud, det der vand. Sådan nogenlunde. Hej herfra.